Schlüssel überhalten. Ja, vi gjorde det ikke her. Nej, det er fordi, vi skulle gøre det. Nå, det kører vi beskeder på. Så er vi skulderen. Vi vil gerne have nogle 20 lige beskeder. Okay, jeg vidste ikke, vi skal lige få den anden. Vi skal lige tage på den anden side. Det er ikke bare en nulle. Det er en tole af i det, du burde have fået. Anden side.